kunsten er et fantastisk redskab i forhold til at arbejde med traumer, fordi kunsten taler i et sanseligt, kropsligt sprog til vores følelser og til vores erindringer, som vi måske ikke engang selv er klar over helt, hvor kommer fra. For eksempel sådan en følelse som skam er jo uden forklaring. Forestillingen Pigen under vandet er en autobiografisk historie, nemlig min egen, og den fokuserer på lyset frem for mørket. Det vil sige, at selvom det er en barsk historie om seksuelle overgreb i tidlig barndom og senfølger heraf, så fokuserer fortællingen på de ressourcer, som ligger i personen, før at hændelsen finder sted, og at komme i kontakt med de ressourcer igen. Jeg mener, at et offer må selv tage ansvaret for at træde ud af offerrollen. Man kan få hjælp fra mange steder, men beslutningen om ikke at ville være et offer mere, det ligger hos offeret selv. Det er min egen erfaring, og det er den rejse, jeg selv har taget. Ingen fortalte, hvem jeg er, og ingen sagde mit navn. Men nogen gav mig en kjole at tage på. Vi kan ikke sætte en finger på, hvor sådan en følelse kommer fra. Og selvom at vi har været ude for eksempel seksuelle overgreb, som den her forestilling handler om, så kan vi ikke logisk forklare, hvad det er for nogle følelser, vi går rundt med. Og kunsten kontakter de følelser i et billedligt sprog. Den skaber rum for, at vores følelser fra de oplevelser og de traumer, vi har været igennem, kan ånde i og kan være i og kan finde sig selv i. Og hvis vi kan kontakte os selv igennem det her kunstneriske rum, så er der vinduer, der åbner sig til ressourcer, som vi måske ikke engang vidste, at vi havde. Derfor er kunsten sådan et fantastisk, ikke dømmende rum, at træde ind i. Det skaber rum for mennesker til at se sig selv udefra, genkende de her uartikulerede og ofte utøjlede følelser og ukronologiske billedstrømme og følelsesstrømme, som er i os. Og vi begynder måske at trække vejret igen. Og det er det, jeg selv mærker, når jeg står på scenen med Pigen under vandet, at jeg er ikke i lidelsesfortællingen, jeg er i det fælles åndedrag, som er i rummet, i salen.